Nogle gange tog jeg chancer, andre gange gør jeg ikke. Selvfølgelig i sommer har jeg været på stranden og bakken og mange andre ting med mine børn. Og det var fedt følelse at stå blandt alle de andre mennesker, og det ved ikke, jeg er jo illegal. Det er kun 1,5 år siden Mirza blev udvist til Bosnien. Og i den periode har politiet pågrebet ham hele 3 gange i Danmark. Hver gang er han blevet sendt ud af landet igen. Hvorfor jeg har brudt det indrejseforbud 3 gange, er jo, fordi jeg har så stor kærlighed til mine børn, og så stor kærlighed til min dame og hendes familie, som har været støtte for mig i 6 år. Og det gør jeg gerne igen, og det siger jeg lige ud til politikerne. Altså, om det er en halvt år, jeg ved, det halvt år, det er spildt, for jeg ikke kan være med mine børn. Men det mindste, jeg kan være i dansk fængsel, hvor jeg kan være sammen med dem. I det halvt år, så føler jeg mig som min far. Men er du ikke selv skyld i, at du har smadret dit liv? Jeg har smadret den. Jeg har betalt min straf for det. Jeg har betalt en rigtig dyr straf. Det har ikke været noget problem at rejse tværs gennem Europa for at komme tilbage. Normalt jo, der er jo 2 muligheder, hvordan du kan komme ind i Danmark. 3 faktisk. Flyvning, tog eller færgen. Så. Hvordan har du gjort det, når du har gjort det? Jamen, det er jo bare en af de muligheder, der var. Jeg bør jo ikke sige, hvordan den er, Men det var ikke svært at komme ind i Danmark? Det er det ikke.